Der skal mere gang i Hillerød, og det skal blandt andet ske med hjælp fra jazzens rytmiske toner. Så i løbet af sommeren er der en stribe jazzkoncerter fordelt med rund hånd ud over byen, og publikum strømmede til, da den første koncert blev spillet i dag. Der var gang i den i Hillerød i dag. I hvert fald her i Rosenhaven, lige ved Frederiksborg Slot. Og gang i den var også målet med jazzkoncerten. Vi har lavet det fordi Hillerød Kommune og C4 har ønsket at få Hillerød til at blive mere aktiv, mere liv i byen. C4 er en organisation, der arbejder for Hillerøds erhverv, handel, kultur og turisme. Og sammen med kommunen og en stribe sponsorer har de støttet en række jazzkoncerter her i Rosenhaven. Altså, fantastisk. En, der også synes, det er fantastisk, er Hans Christian Nellemann Nielsen, er mange i Hillerød nok bedst kendt som Kesser. For at få gang i gaden, der betyder det jo alt. Men om det er jazz, rock eller blues, eller hvad det er, i og for sig lige meget. Men bare der sker noget, bare der kommer gang i den. Livet, det er så seriøst, det er så alvorligt, så det skal leves. Det skal leves fuldt ud. Kesser, der selv spiller jazz, fik i dag lejlighed til at servere vand for orkestret The Spirit of New Orleans. Så fik jeg at vide, kan du ikke tage den her bakke ud? Så er det en bakke med vand, ja. I alt bliver der hen over sommeren spillet 9 koncerter med traditionel jazz her i Rosenhaven. 9 orkestre. Som er toppen af toppen. Et nyt orkester hver lørdag hele sommeren. Men faktisk havde de private arrangører hyret orkestrene, før der overhovedet var penge til det. Hvad ville I have gjort, hvis ikke I havde skaffet pengene? Det ved jeg ikke. Men pengene kom i hus. Hillerød får sin jazz. Og Kesser, han fik sin øl. Og sidste koncert i rækken bliver spillet lørdag den 15. august. Nu er der sportscenter og